Der er lige mange kvinder og mænd i Danmark. Og alligevel så er det sådan, at kun 14% af de danske CEOs faktisk er kvinder. Og det er jo lidt af et dansk paradoks, fordi på den ene side så har vi adgang til de her veluddannede kvinder i Danmark, og på den anden side så er vi bare ikke så dygtige til at få mobiliseret opad i systemet. Der er ligesom et eller andet i den her ligning, som bare ikke stemmer. Ja, det er jo, kan du sige, et paradoks, men det er også et stort problem, fordi vi går simpelthen glip af alt for meget dygtigt talent. Og hvis der er noget, vi skal leve af i Danmark, så er det dygtigt talent. Og også diversitet og mangfoldighed, og det er jo også der, de bedste løsninger kommer fra. Så vi har helt klart en opgave foran os, og skal gøre det endnu bedre, end det vi har gjort hidtil. Ja, fordi undersøgelser viser jo, at vi alle sammen har ubevidste fordomme og biases. Særligt når vi skal rekruttere og vi skal få frem, jamen så har vi en tendens til at ville ansætte nogen, der ligner os selv. Og det er jo den slags benspænd, som vi skal til livs. Derfor har vi også lavet et læringsunivers, hvor man kan gå ind og få inspiration, god råd og vejledning, helt konkrete værktøjer til at arbejde med sine ubevidste fordomme og i det hele taget skabe mere diversitet på arbejdspladsen. Og det håber vi, at I vil være med til.